nogen, der hedder Kure? Ja. Nej, han er okay, godt. Så har jeg prøvet på at lave nogle hold, men nu er de så blevet lavet lidt om igen. På grund af nogle afvældninger. På hold 1 rød, der har vi Sebastian. Plus kæreste. Og så mig selv. Og min datter. Og Carina Frederiksen. Du er kæreste. Og Søren Kleemann og Jan Andersen og Janni Pedersen. Rød er den vej, det er den, ikke? Det er rød. Ja, men du holder bare din kæft. Rød hold 1 er det over. Starter på. Nej, rød er den vej. Hold 3. Som også er det over. Starter på rød nummer 5. Rød streg. Ja, jeg ser grønne spillet her, Kim. Ja. Vi har kørt op for det. Du vil have billedet af, der rører vinduet lige om lidt. Lige præcis. Jeg skulle have taget vinden før, der var jeg lige før, jeg havde fået den over på den næste bane. Hvis vi lægger os ned af posen, så kan vi lægge os meget bedre. Man lægger det på. Ja, det tror jeg, man selv bestemmer. På de her baner. Det er godt det. Den ligger lige fint nu på hullet. Gør det igen lige lidt. John! Ja! Det er lækkert, det lige smider lige der. Det er det slag, der bliver afgjort. Det får en pligt derude. Løfter I den blå dernede, eller hvad? Hvad? Hvordan går det, Allan? Vinder du i år? Nej. Det gør du ikke? Du er langt bagud. Jeg lavede 2 7-taller lige. Jeg lavede 7-taller på den der år. Nej, det er skidt. Så var jeg ude. Hold nu lidt med det vatter. Det er, mand. Det er med kuglen. Ja. Men den er der. Yes! Er det nu, at vi skal sige om, at de klarer sig at sige, at de ikke godt? Så er det er meget godt, ja. Det er så nu er der altså kamera på, vil jeg lige sige. Så... Smile. Det kunne være sjovt, hvis han ikke ramte nu. Ja, man er nervøs. Sådan! Ja, den er god.
Ja, hvad er det for en pæn? Ej, var det bare sørgeligt også. Jeg ikke lige fik en nap i det. Jeg er sgu ikke så god til det. Er god? Er det ikke det? Nåååååh! Hey! Ej, du skal jo ind i! Er træneren tilfreds? Sådan der. Så skal du ramme her. En gang til. Ej! Ej, du skal ikke heller ikke gå på den. Sådan der. Ej! Hey. Er I udstedet ikke lovende for dig? Jeg tror bare, når du køber den der fede sæk til mig, hvis du har købt en ny bil til os. Det er rigeligt. Ja. En hund. Jeg hørte ikke, at vi ikke skal gøre det i år, eller? Ja, det er det. Så prøv lige vent, vent lige. Det er rimelig tæt. Ja. Hvor mange slag endte du på, Dan? 52. Tror du, det er nok til at vinde? Nej. Nej, det tror du ikke. Hvem vinder? Nej, jeg. Nej, Martin, han er også. Han er, hvor meget var det, han var 52. Bare på én. Jamen, så må I jo dele først på ham igen. Ja, der er ikke andet. Så kan jeg skiftes til at gå til hockey. Altså, indtil videre ligger jeg nummer 2. Gør du det? Jeg har ikke. Hvor mange har du gået i? 56. Ja, så er du delt nummer, der er 2, der er 52. Ja. Så. Det er sgu da imponerende, nok. Ja. Hvor mange nåede du op på i år, Jan? Jeg skal høre, hvad du tænker. 97? Ej, jeg var fandme tæt på. Ja, det var sgu. Jeg tror ikke, det er nok til at blive nummer 1. Ej, endnu er det kun 63. Ej, Peter har i... Er det sådan, at gøre ham det efter, eller hvad? Er det ved at... Ja. Jeg vil lave en dokumentarfilm. Nummer 1, som kort som den største fusker, det er Olav! Ja! Det er to centerspillere. Hvad fanden så? Hvor bliver bakkerne af? Nå, det er uaften. Og det der er fans bare for total indavl, så vandt Peter med 50 slag. Hvad er også den over træn, mand? Efter omkamp. Dan. Martin, skinke, Martin. Målmandsstav, du skal på mål. Jeg går altid efter branchen. Pas på, for at du får en ud. Er de fem mål? Ja, det kan godt lide ud. Og vinderne af holdkonkurrencen. Nummer 9. Hold nummer 9. Nummer 9. Sort nummer 9. Det var også godt. Hallo, er det sort hold også? Ah, det er Dan, Mads, René. René. Hvad fanden er det? René. Ja. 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 Ja.